Hej, ring. Velkommen, det er ned. Det hedder Folker. Godt huske. Jeg er samlet tilbage. Jeg har et spørgsmål. Ja. Benjamin, hvad? Det der med den atmosfæriske situation til lektion til det forstod jeg ikke rigtigt. Nej. Tager vi det senere? Nej. Super, hvor træls er det herfra? Mine 3 fortsætter ikke helt nok til en opgave. Og de er lidt usandlige. Dejligt. Ja. Det var en fin lille omgang med jeres opgaver. Nogen har sætter på den her linje der for en. Ja. Det er vandgangslinjen. Vandgangslinjen, det er det med rigtigt. På dybt vand er bevægelserne i bølgen sådan mere cirkulære i forhold til på lavt vand, hvor de mere vil påvirke bunden. Følger I overhovedet med? Ja, tak. Ja, så tager vi bare af for i dag. Dejligt. Der er 2 minutter igen. Nej, vi har fri nu. Vi ses, hr. Thomsen. Fint. Det er her. Også. Skide god opgave. Tak skal du have. Flot succes. Hej far. Hej Oliver. Jeg sidder lige og arbejder, så du kan lige gå ind på dit værelse lidt. Jamen, jeg skal lige vise dig noget. Har du gjort det umage med det her? Ja, det har jeg. Jeg snakkede jo med Bjarkes far, han fik jo 12, så næste gang, så synes jeg altså sådan noget her, det er sgu ikke godt nok. Det må du lige tage dig lidt mere sammen. Dengang jeg var barn, der fik jeg i hvert fald minimum 10 i sådan en opgave her, så det må du altså lige stramme op en anden gang. Det er sgu ikke godt nok det her. Den får du lige igen. Og så kan du lige sætte dig ind på dit værelse og tænke over det til en anden gang.